Danske handicaporganisationer har produceret denne film om handicapkonventionens artikel 1 til www.handicapkonvention.dk. I filmen fortæller Danske handicaporganisationers formand, Stig Langvad, om handicapbegrebet i handicapkonventionen og konventionens betydning på lang sigt. Jeg tror, at det man må se med handicapkonventionen, det er, at den på lang sigt vil komme til at betyde rigtig meget, både for vores forståelse af, hvad et handicap er, og hvad det er for nogle udfordringer, vi skal bekæmpe, hvis vi skal lave om på vores samfund, og det skal vi. Så på lang sigt, der kommer handicapkonventionen til at betyde rigtig meget. Jeg tror også, at det er vigtigt, at man gør sig klart, at når det handler om et handicap, så er det ikke personen, der er noget galt med, men derimod samfundet. Det vil sige, at det er de samfundsskabte barrierer, vi skal bekæmpe. Så det vil sige, at det er noget med tilgængelighed mellem ørerne, det er noget med tilgængelighed til det fysiske miljø og den slags ting. Det er også noget nyt at tænke på handicap på den her måde her, fordi hvis vi tænker handicap normalt, så siger vi, jamen er du omfattet af serviceloven, eller er du ikke omfattet af serviceloven? Sådan er det ikke længere, fordi nu kan man godt have et handicap, selvom man ikke er omfattet af serviceloven. Det vil sige, kompensationen har vi ikke bestemt os, at vi vil give, men derimod, så kan man godt stadigvæk blive diskrimineret, man kan stadigvæk godt møde barrierer. Og det er så, når man kommer ind i serviceloven, jamen, så kan vi så gøre noget. Så det vil sige, at vores måde at tænke på bliver anderledes, end den var i de gode gamle dage, hvor det altid handler om, jamen, når du er omfattet af serviceloven, så kan du få en kørestol, eller du kan få hjemmehjælp, eller du kan få noget andet, men du kan godt have et handicap, selvom du ikke er omfattet af servicelovens rammer. Og den sidste ting, som jeg synes, der er rigtig meget vigtigt at sætte fokus på i den her sammenhæng, det er, at man kan også godt have et handicap, selvom man ikke selv har en funktionsnedsættelse. Det vil sige, at man kan få det gennem det, man kalder associering. Altså en mor til et barn med et handicap kan godt møde sociale barrierer. Hun kan for eksempel blive forhindret i at blive anset som værende en god arbejdskraft. Hun kan måske blive forbigået i forbindelse med avancement eller lignende, fordi hun engang imellem skal på hospitalet med sin barn, eller fordi hun engang imellem bliver ustabil som arbejdskraft, fordi barnets tarv engang imellem kommer til at kræve hendes tilstedeværelse. Og så bliver man gennem associering også koblet til det at have et handicap. Synstolkning og tekstning, Dorte Mikkelsen Hansen, takt og tonestudie. Copyright 2012. www.handicapkonvention.dk. Institut for Menneskerettigheder.